Goddag og velkommen til Blomsterpinderiet i Faxe. Vi er en blomsterbutik, der ligger på Kirketorvet 1B her i midt i Faxe. Mit navn er Rebecca, og ved siden af mig har vi Katinka. Vi er faktisk to butikker. Vi har en butik, der ligger i Karise, og så har Diana, som er ejeren, hun har så den her butik, som ligger her i Faxe også. Og jeg er daglig leder, og Katinka er så min tro følger, og vi er medlem af Interflora, så vi kan sende blomster til hele landet og hele verden. Jamen, ud over blomster, så har vi både noget lækker chokolade, vi har en masse forskellige kaffer og teer, både noget smagskaffe og noget ganske almindelig kaffe også. Og det er hele bønner, vi får hjem, så vi kan stå og male det, så det er helt frisk til jer. Meget af det, der bruger vi til at lave gavekurve med også. Både hvor vi kombinerer det med noget blomster og med noget vin og så lidt lækkerier til os. Udover vores chokolade og kaffe og te og vin, så har vi også et ekstra rum heroppe bagved, hvor vi har både en masse forskellige lys og lidt servietter. Og vi har en hel masse forskellige glas og skjuler og en masse, så vi kan lave nogle fine ting til noget begravelse og til kirkegården. Så vil vi også godt lige præsentere vores nyeste koncept, vores faxebuket. Og det er sådan, at når man bestiller en buket eller en faxebuket, så er der tre forskellige størrelser, man kan få dem i. Til 2, 3 og 400 kroner. Og så har vi sådan et lille visitkort her, hvor der så er nogle stempler bagpå, man kan få fyldt ud. Og når man så har købt 9 buketter, så får man den 10. gratis. Vi glæder os meget til at byde jer velkommen her i Blomsterpinderiet i Faxe og hjælpe jer med hvad I har behov for til bryllup eller begravelse eller hvad det ene gaver. Og husk, I kan følge os både på Facebook og på Instagram, hvor vi ligger under Blomsterpinderiet i Faxe. Og så husk I også, at vi har åbent hver søndag fra 10 til 14. Så vi glæder os meget til at se jer og hjælpe jer. Hej hej!